står nu på IKAS Brande Bibliotek, hvor via pædagoguddannelsen IKAS nu for tredje gang i træk laver kulturfestival for dagtilbudsområdet og skolefritidsområdet i IKAS Brande Kommune. Kulturfestivalen er et samskabelsesprojekt, hvor via pædagoguddannelsen IKAS samarbejder med IKAS Brande Bibliotekerne, Carl Henning Pedersen og Else Allefeldts Museum i Birk, Teams Teaterskole og Teamteatret i Herning, og også vores IKAS har budt ind i samarbejdet, hvor vi blandt andet har lånt et tomt butikslokale i Strøgcenteret, som de studerende har indrettet til den her kulturfestival. Det er lige nu blevet fuldstændig omdannet til en jungle, hvor børnene render rundt og arbejder med deres sproglige udvikling og indgår i æstetiske læreprocesser sammen med de studerende. Kulturfestivalen har igen overskriften Det eventyrlige sprog, fordi det indeholder så mange facetter, og det vi har fokus på, det er de studerendes arbejde med børnenes sproglige udvikling, og det at tilbyde børnene at indgå i æstetiske læreprocesser, både hvor de kan udtrykke sig igennem æstetikkens sprog, men også hvor børnene møder nogle æstetiske indtryk, som kan give dem nogle æstetiske oplevelser og en æstetisk læring. Projektet er jo det eventyrlige sprog, og de studerende leger jo med sproget, og de leger med eventyrene, og stimulerer måske børnene også til at komme og bruge eventyrene, få dem læst og senere læse dem selv. Så det er en rigtig god synergieffekt. Studerende er blevet klædt på gennem forelæsninger og workshop på uddannelsen, hvor de har arbejdet med didaktik. Altså hvordan tilrettelægger man, gennemfører man og evaluerer man pædagogiske aktiviteter med børn? Hvordan leder man det pædagogiske rum? Hvad er sprogudvikling for en størrelse? Hvad er æstetik? Og så videre. Så alle de her ting skulle de jo gerne kunne omsætte til praksis, når vi laver de her kulturfestivaldage her. Og det er netop det, der er så utroligt givetigt for de studerende, at de kan gå ud nu her og prøve at omsætte teorien til praksis over for nogle børn og ikke tænkte eksempler. Samtidig må man også sige, at det her er en unik mulighed for, at børn fra dagtilbudsområdet og skolefritidsområdet kan komme ud af vand, der rammer og få en helt unik oplevelse, hvor et bibliotek pludselig er forvandlet til forskellige universer. Det her med, at vi kan bringe alle de her kræfter og ressourcer sammen, kan vi jo meget mere end hvad enkelt institution kunne klare alene. Så det er en rigtig god mulighed nu her for netop at give de her børn en oplevelse ud over det sædvanlige. Og derudover får de studerende også en noget anden læring med sig, end hvis de blot havde stået i teorilokalet, for at sige det lidt groft. Ja, vi kan nemlig også sige, at netop samskabelsen mellem institutionerne er rigtig vigtigt. Et samspil, som kan skabe nye synergier og på at have nogle længere rækkende effekter, både for de studerende og for dem, der deltager i projektet. Så det er, som for at bruge et dårligt reklameslogan, det er win-win for alle. Vi fra Carl Henning Pedersen og Else Allefeldts Museum, vi er selvfølgelig med igen her til Kulturfestivalen i IKAS. Fordi at vi kan virkelig se en værdi i det her samarbejde mellem pædagoguddannelsen IKAS, museet og biblioteket her. Det er et samarbejde, hvor at vi kommer til at arbejde med nogle af museets kerneværdier. Der jo netop er formidling for børn. Handler om at få børn til at møde kunsten og møde forskellige æstetiske læreprocesser. Så det er rigtig fedt at kan tage del i det her. Vi kan få lov til at bidrage med nogle af vores idéer, nogle inputs fra museets verden, men vi går også klogere herfra med nye inputs for de institutioner, vi samarbejder med, men i høj grad også fra de pædagogstuderende, der præsenterer mange idéer.